frekvensområde fra 20 Hz til ca. 20.000 Hz. En almindelig hundefløjte har en frekvens på 5.400 Hz til 12.800 Hz, så derfor kan vi ikke høre dem så tydeligt som hundene kan. Men en hunds høresans er også 6-8 gange bedre end vores, så derfor kan de høre de så høje frekvenser. Fast på bordkanten og prøver at knipse både let og kraftigt til den, opdager man, at den giver samme tone, altså samme frekvens, men lyden bliver kraftigere, når man knipser hårdt til den. Stor lydstyrke får man altså, når tingene laver store udsving. Det kan du også føle på din højttaler, når du skruer op og ned. Spiller du musik ganske lavt, kan du ikke mærke noget på højttaleren, men den samme musik kan få både højttaler og vægge til at ryste, hvis du skruer nok op. Tonehøjde hænger sammen med, hvor hurtigt et objekt svinger, også kaldet tonens frekvens, hvilket findes ved at tælle antallet af svingninger per sekund. Resultatet angives så i hertz. 1 hertz er det samme som 1 svingning per sekund. De fleste mennesker kan høre lyde med frekvenser fra omkring 16 Hz til omkring 20.000 Hz. Alle svingninger med lavere frekvenser end 15 Hz kaldes for infralyd, og svingninger over 20.000 Hz kaldes ultralyd. Nogle dyr kan høre toner, som mennesker ikke kan opfatte med ører og hjerne. For eksempel elefanter kan høre infralyde, og hunden kan høre ultralyde. Nogle dyr kommunikerer og navigerer faktisk via ultralyd. Hvis et menneske skal kunne høre infra- og ultralyde, er man nødt til at optage lydene med en mikrofon og så afspille dem i slow motion, eller man kan frembringe dem kunstigt.